Opdatering, kurs mod Rønne Kyster. Jeg er nu stået op heroppe i Hundested Havn. Og jeg tænker faktisk lige at sejle om på den anden side af målen. Der ligger sådan en fin tankanlæg. Så skal jeg lige have noget mere diesel på. Ikke fordi jeg tror, jeg egentlig har rigeligt til en god lang tur, men jeg skulle lige så godt lige fylde den op, nu når det ligger så tæt på. Og så er jeg sat den inde på vej igen. Og så må vi lige se, for det blæser rigtig meget i dag. Så må jeg se, hvor langt jeg tager. Om jeg bliver gilde leje, eller hvad fanden jeg lige gør. Hvad der lige giver mening. Jeg var inde og tjekke vejrudsigt, og i morgen bliver det sindssygt godt vejr, og næsten vindstille, så og jeg må sige, at sejle i de der bølger, vi sejlede i går, det er sgu faktisk okay hårdt. Og det er det bare. Det kan godt være, at I griner af mig, og jeg er heller ikke Arnold Schwarzenegger, men det kan faktisk mærkes i kroppen. Nu vil jeg lige have min morgenkaffe.